Tilbage igen. Så kom min ven. Så kom og sæt dig her hos mig. Som en gammel soldat og kammerat. Sæt dig her hos mig. Som en gammel soldat og kammerat. Jeg kommer og sæt dig her hos mig. Hos en gammel soldat og kammerat, som snart skal finde hjem til dem, som du efterlod den dag, da du gik uden at sige farvel. Så kom og sæt dig her hos mig. Som en gammel soldat og kammerat. Når du nu engang har været jorden rundt og tilbage igen, så kom min ven. Så kom og sæt dig her hos mig. Som en gammel soldat og kammerat. Jeg kom og sæt dig her hos mig. Som en gammel soldat og kammerat. Kom og sæt dig. Kom og sæt dig. Ja. Ja, gør det. Hvem hvor? Fuck! Nej, hvorhen? Hvorhen? Nej. Ikke om. Hvem hvorhen jeg er i? Nå. Hvem når hen jeg er i? Ikke hvem. Når hvad? Hvem hvorhen jeg er i? Hvorfor hvem det? Video. Skal lige have en close-up her. Sådan kan det se ud på den ene. Og det ender således i et ansigt foran.
close-up. Ja. Hvad, hvor... Fuck! Ja, du kommer igen. Hvad, hvor løs jeg i? Værsgo, du må tage masken af. Eller... Find jeres intro. Og det er sådan en reportage. Jeg spørger mig ikke, hvad det her der foregår, men det er sådan en ting, der sker til sådan noget her. Sådan, og ja... Sådan er det. Led efter eldet. Hvor er el fundet? Ja, og ding, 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 ding. Fundet. Allan, han har ikke noget. Nej, jeg har ingen. Han er fake. Var det ikke kun om? Hvor har vi så? Hvor har vi fundet dem på Arne? Jo, er det? Er der? Så er der dobbelt op i eller? Det er ikke den, det er ikke den. Han har en her. Ej, hvor Det er den. ja, hvad fundet? Hvor var der min var inde? Et eller andet sted. Fake. Det er så fake.